Og nu, Chris og Chokoladefabrikken. Chokoladefabrikkens automatiske telefonsvar. Læg en besked. Hej chef, det er Chris. Jeg ringer bare for at sige, at jeg kommer ikke på arbejde i dag, chef. Jeg ved godt, du ikke er der, chef. Ikke du tager til Soggy for at sige OL. Men der er også nogen, der har smidt nogle sten og nogle koste udenfor min dør, chef. Så jeg skulle jo faktisk sten væk, så jeg kommer altså ikke på arbejde i dag, chef. Og hvis det er dig, Chris, så skal du være her om 10 minutter, ellers havde du fyret. Okay, chef. Jeg er der om 10 minutter. Chris og Chokoladefabrikken.